Hej, jeg vil tale om energibevarelse i et frit fald. Vi har tre ligninger. En for potentiel energi, som er lige med massen gange tyngdeacceleration gange højden, hvor højden er den eneste faktor, der vil ændre sig igennem det frie fald. Så har vi kinetisk energi, som er lige med en halv gange masse gange hastigheden i anden, hvor hastigheden er den eneste, der vil ændre sig igennem det frie fald. Og så har vi mekanisk energi, som er lige med den potentielle energi plus den kinetiske energi. Hvis vi så er et eksempel med en bold, hvor vi holder bolden for eksempel 2 meter over jorden, så vil, imens vi holder den, vil den potentielle energi være lige med max, og den kinetiske energi vil være lige med 0. Da der ingen hastighed er i bolden, og højden er så høj, som det nu er i det her forsøg. Når vi så slipper bolden, vil den potentielle energi begynde at falde, som højden bliver lavere, og den kinetiske energi vil begynde at stige, som hastigheden stiger. Så lige inden bolden rammer jorden, vil den potentielle energi være stort set lige med 0, da højden er så minimal, at vi siger, at den er lige med 0. Og den kinetiske energi vil være lige med max, da hastigheden vil være så høj, som den nu bliver. Den stiger, Og så den mekaniske energi vil så forblive det samme igennem hele forsøget, så frem at der ikke er nogen anden faktor, der spiller ind, som luftmodstand eller en gnidningskraft, som påvirker bolden. Vi har så lavet forsøget med en muffinform, og vi har vores graf til højre, hvor vi har energien op af y-aksen og tiden ud af x-aksen. Og i starten, hvor vi bare holder formen af den potentielle energi højst, det vil sige max, og så når vi slipper den, begynder den så at falde, indtil den rammer 0. Vores kinetiske energi er lige med 0, indtil vi slipper den, og så begynder den at stige. Grunden til, at den ikke stiger særlig meget, er fordi, at muffinformen bliver påvirket af højst sandsynligt luftmodstand, og det gør så, at energien ikke bliver bevaret, som vi kan se på den grå streg, som er for mekanisk energi. Den burde være helt lige, ligesom vi kan se over på tegningen til højre. Det er sådan grafen vil se ud, hvis energien var bevaret igennem hele forsøget. Fejlkilder. Vi har to fejlkilder. Den ene er defekt udstyr. Det kunne være, at det er vores udstyr, der ikke fungerer som det skulle, og derfor gav os de forkerte resultater. Og så har vi luftmodstanden, som er den, vi stærkt regner med, at der går ind og påvirker vores forsøg. Da vi lavede det inde i et åbent klasselokale, og der var ikke noget, vi lavede det ikke i et lukket rum, uden nogen form for luftmodstand. Energibevarelse i hverdagen. Et eksempel på energibevarelse i hverdagen vil cykle. Det er så heller ikke helt energibevarelse, da der er luftmodstand, gnidningskraft på cyklen. Men det kunne være cykle, hvor vi har oppe i toppen, hvis vi står på en bakke, så oppe i toppen, så vil den potentielle energi være max, og kinetisk energi
vil være lige med 0. Så som vi begynder at køre ned ad bakken, vil den potentielle energi falde, og den kinetiske energi stige. Og når vi så kommer ud og kommer på lige vej igen, lige inden vi kommer på lige vej igen, vil den kinetiske energi være max, og potentielle energi vil være lige med 0. Det var det. Tak for at lytte.